Renault Talisman er et velproportioneret køretøj. 4,85 meter langt, 1,87 meter bredt og 1,46 meter højt. Dette giver køretøjet et strømlinet sportsdesign. Den store akselafstand på hele 2,81 meter giver en dynamisk følelse og sikrer god plads i kabinen. Der kan som standard benyttes 18 tommer og 19 tommers fælge i de formede hjulkasser. De forkromede rammer om ruderne fremhæver den høje kvalitet i denne elegante hatchback. Renault Talismans markante frontparti bærer med stolthed det logo og de funktioner, der definerer Renault-modellerne. Den C-formede kørelys med LED-teknologi understreger lyssignaturen. Den klart definerede lyssignatur kan også ses bagpå. Mange af bilens komponenters vægt og aerodynamik er udviklet specielt til at optimere brændstofforbruget.